Jesper Gisli, du er jo pressechef for Musik i Lejet, og vi sidder her, det er mandag, og vi sidder i Erhvervshuset i Helsingen, og det er for lige at få en lille snak om, hvordan festivalen er gået, og så flere af de ting, der er dukket op i løbet af festivalen. Men sådan i helikopterniveau, hvordan er årets festival gået? For det første har vi jo næsten været så svineheldige med vejret, så man næsten skulle tro, det var løgn. Det er jo en fornøjelse at holde sådan en festival i høj sol. Så det har været en god fest, og der har været god stemning. Det er jo ikke nogen hemmelighed, der har været udsolgt, men der har også været en god stemning for alle de mange mennesker, som har været der. Og vi kan bare se for vores sikkerhed og for politiet, at der har været meget få episoder. Der har været meget få anholdelser. Der har ikke været nogen ambulancekørsel med udrykning og så videre, så videre, så der har været små ting. Vores førstehjælps, meget velekviperede førstehjælpstelt, har taget rigtig mange ting på sitet, som man har været fri for at køre videre til skadestuen i Hillerød. Så det har været, på den front har det også været virkelig, virkelig en god fest, med kun godt humør og ikke så meget fis og ballade. Ja, det man kunne godt forestille sig, der kunne godt ske lidt af verden, når der nu emmer væk er omkring 10.000 mennesker forsamlet. Ja, det er småskrammer og således. Og så som sagt, så har der ikke været noget nævneværdigt med ordensmagten. Så det, folk har været glade. Ja. Hvordan så, en af de nye ting ved Musik i Lejet i år, det var jo politiet og beredskabets meget store afspærring af området. Den har jo fået lidt kritik, men også folk siger, at Musik i Lejet har spærret af. Men er det noget, I har bedt om, den her store afspærring, eller er det noget, som politi og beredskab selv har stået for? Musik i Lejet får jo altid skyld for rigtig meget, men her har politiet jo også lyttet til flere år, og både lokaludvalget og erhvervsforeningen i Tisvilde, og også Musik i Lejet i flere år jo har sagt, det går ikke, at vi har de her biler på sidevejene, hvor folk ligger og sover i dem og camperer i dem, ulovligt, hvad man kan sige, og spærrer for trafikken, og ikke mindst for udrykninger. Det ville jo være katastrofalt, hvis sådan en manglende udrykning ville skylde. Hvad skyld i dødsfald, for eksempel. Så vi har i flere år påpeget det, og det har politiet jo lyttet til, og det så lavet den her ret store trafikplan, som har nemlig afspærret rigtig meget udenom. Men den har hjulpet, den har været god. Det er alle meldinger fra sikkerheden er, at den har været god, den trafikplan. Det har simpelthen afhjulpet, at folk har holdt ulovligt parkeret. Når der har været nogen, der har holdt ulovligt parkeret, så er der blevet taget sig af det. Så der har beredskabet været rigtig godt. Vi havde nu en lidt børnesygdom lige i starten. Vi fik sat nogle betonklodser op lidt for tidligt. Der var nogle kommunikationsbrist der, beklager vi. I starten af ugen, søndag mandag, der 14. og 15. juli, altså før festivalen, der var nogle, det pillede vi ned igen, og så blev det børnesygdommene rettet. Der var nogle enkelte veje, hvor det var uhensigtsmæssigt osv. osv. Det fik vi tilrettet sammen med politiet. Og efter de tilrettelser, så har det faktisk været en god trafikplan, hvor det har glædet. Altså folk har ligesom accepteret, okay, det er sådan her, det er, og der er en vej ud. Så selvom den har været nørklet, og der har været noget omvej, at skulle køre eller et eller andet, så har der altid været en vej ud. Og det har folk været rigtig, rigtig gode til at tage imod, vil jeg sige. Det skal folk have ros for. Nu var det, som jeg også kunne forstå på skiltningen, det var faktisk, at det var fra 14 til 06, at den helt store afspærring galt. Men fra 06 til 14, der kunne man bare køre. Så hvordan... På de sociale medier, der er der blevet uddelt nogle korporlige tæsk, må man sige. Hvordan føles det at stå som pressechef der, og så skal tage imod den her byge af beskyldninger via de sociale medier? Altså, det går nok. Sociale medier er jo, hvad det er. Og vi fra Musik i Lejet side har vi jo hele tiden den dialog, vi skal have med myndigheder. Vi med kommunen, Naturstyrelsen, Kystdirektoratet, vi har alle de instanser, og politiet, alle de instanser, vi skal have kontakt med, har vi jo kontakten med. Det er jo det, vi søger, det er det, vi får lov, det er dem, vi har en løbende dialog med. Det, som mange borgere jo gør og rigtigt, det er jo, at når de så har noget, så henvender de sig konkret med noget til os, eller også så gør de det til de myndigheder. Hvis børnehaven ikke fungerer nede i din datters børnehave, så henvender du til kommunen og til den forvaltning, der har med det at gøre. Og det samme er det jo også med Musik i Lejet. Og det gør langt de fleste i en rigtig god tone, og det er jo virkelig sundt og konstruktivt, når man kan gøre det sådan. Og så er der selvfølgelig, det ved vi jo fra de her sociale underholdningsfora,
Facebook osv. Der er jo nogle grupper, hvor der bliver lukket rigtig meget vrede ud. Og det kan vi jo ikke rigtig gøre noget ved. Altså, vi prøver for så vidt muligt, og jeg prøver for så vidt muligt at svare så faktabaseret og så konkret som muligt. Kan jeg blive træt af at gentage de svar og bare få lort tilbage? Ja, det kan jeg godt blive lidt træt af nogle gange, men det er ikke, altså, det er jo sådan, det er. Sådan vil det altid være. Men det er jo et fortal, og de larmer desværre rigtig meget, men langt de fleste mennesker kan jo sagtens kommunikere sådan, som man skal gøre det. Ja, så det går nok. Ja. Nu på vej her til for at lave det her interview her, der så jeg allerede, altså i dag mandag, hvor musiklejet er overstået, at så var der også opslag, som omhandlede rydning af pladsen og oprydning på stranden. Der er en, der har filmet noget papir og ting og sager, der ligger i sandet, og skiller ud over det. Hvordan og hvorledes kører det egentlig deroppe med oprydning og rydning af pladsen? Ja. Sidste år, lad os starte der, der var vi virkelig skrabe til oprydningen. Og vi har prøvet at være lige så skrabe i år. Det lykkedes flere dage under festivalen, at vi startede kl. 6 om morgenen med at rydde hovedgaden og sidevejen osv. Og det prioriterer vi at gøre, fordi at Tisvilde skal hen. Det skal være en ren by, vi viser frem, også for både for byens borgere, byens butiksliv, men også for alle de gæster, der kommer og skal se Tisvilde, måske for første gang. Det lykkedes langt hen ad vejen. I går søndag lykkedes det ikke helt. Det var vi også ude på Facebook og beklage dybt, fordi det er til stor gene, når vi ikke leverer på renhold. Og vi kom lidt sent i gang på dagen. Vi fjumrede også lidt rundt. Der var noget kommunikationsbrist på dagen, men vi sendte rigtig mange mennesker ud og prøvede at gøre det godt igen, og sammen i samarbejde med Gribskov Kommune, de var rykket ud, og vi rykkede ud, og vi fortsatte med, selvom Gribskov Kommune skulle have taget over for kl. 12, så blev vi ved søndag, og vi er også blevet ved igen i dag mandag. Vi prøver at tage alt det, vi kan komme til i samarbejde med Gribskov Kommune. Og apropos det, så er der også noget, vi skal have rettet op på til næste år. Altså, der er faldet nogle ting mellem to stole, altså mellem Gribskov Kommune og Musik i Lejet, som jeg kan forstå, det jeg er blevet orienteret om inden det her interview, at hvem tager hvad, og hvornår gør de det, osv., og det skal være endnu skarpere på. Og der vil vi selvfølgelig gøre alt for, at fordi det er både os og Gribskov Kommune, der med rette for skylden. Og det vil vi gøre alt for at rette op på til næste år. Lige nu gør vi det time for time, alt hvad vi kan, men til næste år, der skal vi blive endnu bedre til, at det ikke falder mellem to stole. Og så er der hele problematikken omkring, hvad for noget skrald hører til hvem. Og der oplever vi jo desværre igen i år, at vi får skyld for meget, som jeg siger, også sommerhusskrald, ikke? Det oplever vi. Vi har haft et par henvendelser, hvor det er jo jeres skrald, og det har været tydeligt, det har været sommerhusskrald. Vi har taget det alligevel, som er blevet sat de forkerte steder, og det gør vi gerne. For det kan jo være, at de har været til Musik i Lejet, og så påtager vi os hellere lidt for meget ansvar, end lidt for lidt. Men jeg må også sige, at når vi skal til den årlige sommerhistorie med de årlige billeder fra Købmand i Vejby, for eksempel, om at det hopper sig op med skrald, ja, det, der bliver jeg nødt til at sige, at vi skal også lige trække luft den gang, når det skal både politikere og andre også, og sige, hvad hører til hvad. Og der er et problem, eller lad os kalde det en udfordring, når det er så stor en sommerhuskommune og sommerkommune, at der vil være rigtig meget skrald fra sommerhusene, og det er en gordisk knude, det er et problem hver eneste sommer, det er det også den her sommer, vi påtager os gerne, det vi skal påtage os, men vi skal ikke have skyld for det hele, og vi vil gerne i samarbejde med Gribskov Kommune være med til at hjælpe hele den problematik omkring sommerhusene også, men ret skal være ret. Men hvornår kan man køre ned og så bruge hele parkeringspladsen nede i Tisvilde? Jamen det kan man i den her uge. Altså allerede fra i morges mandag er der jo blevet frigivet parkeringspladser dernede. Fra de sidste bane spillede natten til søndag, begyndte man jo nedrækningen udefra. Rundt om festivalen begyndte man jo allerede at pille ned der, og nu er gæsterne opdagede det. Og det er så fortsat uden pauser jo hen over søndagen, og fortsat også i dag mandag. Og i morges, der blev frigivet parkeringspladser. Hurtigt er der omkring 250 pladser frit. Jeg tror ikke, der er rift om dem i dag i det her regnvejr, men det er der. Helt efter aftale og helt efter planen. Og så om et par dage, så er senest om et par dage, senest den 25. er hele parkeringspladsen fri.
Nu kan det godt være, at regnen er lidt irriterende, men vi satser ikke på, det, at det udskyder det. Tværtimod. Sidste år var vi jo før tid. Vi håber at være det igen i år. Det må vi se. Ja. Hvordan, altså hele og den her afvikling, der har været af Musik i Lejet her i år, er der nogle ting, hvor du tænker, der er plads til forbedringer til næste år? Altså, vi har jo prioriteret, at når vi nu har haft rigtig meget fokus på renhold i går og i dag og sådan noget, og noget af det ikke fungerer, som vi siger, så er det også fordi, vi har prioriteret stranden og skoven og den natur omkring os, at først og fremmest tage skraldet der. Det er jo vores hovedfokus. Så kan en græsplæne ved Godhavn Station godt vende 2 timer, frem for at der ligger skrald på vores strand og i skoven. Men direkte forbedring er, altså renhold vil altid være et fokus, som altid kan blive bedre. Det kan det også til næste år. Det bliver aldrig godt nok, medmindre skraldet fuldstændig forsvinder i det. Det bliver tabt af folks hænder. Så det ved jeg ikke om. Det vil altid være et fokus. Det kan altid gøres bedre. Ellers så synes vi faktisk det, som nu også er indskrevet i lokalplanen, at den form, som Musik i Lejet har, den størrelse, den beliggenhed, den ramme, det har. Vi så i hvert fald i år en meget, meget veludført festival. Både opsætningen og nedtagningen er kørt upåklageligt, og selve afviklingen har også været en god fest. Og så har vi også haft et godt samarbejde med lokaludvalget, eller med lokalrådet, omkring Tisvilde Lokalråd, omkring Tisvilde Against Drugs. Vi har et nyt og endnu bedre samarbejde med Erhvervsforeningen. Efter at de har valgt ny bestyrelse, er der også blevet et godt samarbejde med dem. De har støttet, eller de har ikke støttet op, de har været med til at sende vores kampagne ud omkring Tisvildes Bedste, hvor vi har prøvet at nudge nogle af vores kunder op. Det har jeg også fortalt fint her på netavisen om. Vores gæster op som kunder op i butikkerne. Det er ikke i samarbejde med Erhvervsforeningen, men de har været med til at sende det ud til alle deres medlemmer og sagt, henvend jer til Musiklejet, hvis I synes, det er en god idé. Det var der heldigvis nogen, der gjorde. Og vi kunne se, at vores gæster synes, det var interessant med nogle gode slagtilbud op i byen, mens det alligevel var her. Yes. Hvordan, vi snakkede lidt om det før, det var det her, den hårde tone på de sociale medier, og så den her direkte personangreb. Jeg tænker sådan lidt, der er jo lidt en grænse for, hvad man også skal finde sig i. For der bliver jo sagt nogle grumme ting om Musik i Lejet og om dig som person. Er der ikke sådan en grænse for, hvornår man lige siger, så nu nok er nok, nu kommer der en politianmeldelse på det der? Hvis du spørger mig personligt, så nej. Altså det, hvis det var det i rigtige medier, så ville der selvfølgelig være det. Men så længe det er på sådan nogle fora, som Facebook og sådan noget er, så er det lige meget sådan set. Fordi jeg passer jo sådan set bare mit arbejde og prøver at kommunikere sådan, så langt, langt de fleste mennesker forstår, hvad fakta er og hvad budskaberne er. Så kan man have holdninger til det, og det lyder vi egentlig meget gerne til. Men som jeg også startede med at sige, det tager vi jo de rigtige fora, hvor det skal tages. Det tager vi jo ikke. Altså, Facebook-grupper er jo ikke en høring, et senatshøring, hvor man kan afkræve mig svar. Det er jo heller ikke, en domstol. Det er jo heller ikke et sted, hvor jeg nødvendigvis skal holde øje, for det er jo ikke en officiel kanal. Det er jo bare et underholdningsforum. Så vi holder os til de forum, som vi skal holde os til, og de instanser og myndigheder og ting og sager. Det kører jo påklageligt. Så nej, det går nok med det. I havde jo lige inden festivalen startede om onsdagen, der havde jo en presserundtur, hvor at vi sammen med en række kollegaer jo kom med rundt og fik kigget lidt på det hele. Gav det nogle forskel, fornemmer du, at det gav en forskel for jer bagefter i henhold til almindelige presse? Det er lidt tidligt at måle på den måde, men det var heller ikke meningen at dreje pressen, fordi den har jo sin frihed til at gøre, som pressen vil. Men det, der var vigtigt for os her, det var i forlængelse af de seneste spørgsmål, det er også det her med, hvornår sætter man foden ned. Og det er vigtigt for os, hvis pressen agerer på en dum måde, hvor medier lærer gadekærsnak og udsende landsbyslag og gå igennem til spalterne, så bliver vi trætte. Altså, så må vi sætte foden ned, og det har vi prøvet at gøre nogle gange, i løbet af det seneste års tid, og det her var en af tingene i det, at sige, vi vil have fakta på bordet. Jeg kan ikke tælle, hvor mange gange jeg har taget imod henvendelser fra journalister,
som i deres researchfase er kommet med noget af det her gadekærsnak og undsindede landsbysladder, som vi bliver mødt med og bliver præsenteret med, som, for det som kritik. Og jeg vil skynde mig at sige til journalisterne, at det der, det er kritik, det er undsindede landsbysladder. Altså det er jo faktuelt forkert, når kritikken går på, at vi opholder parkeringspladsen i 3 uger, eller lukker af fra stranden og sådan noget, som er en af de meget gængse beskyldninger, vi bliver skudt i skoene. Det er simpelthen faktuelt forkert jo. Så derfor er det jo ikke kritik at viderebringe en gadekærsnak. Det er jo bare dårligt arbejde. Så der bliver vi nødt til at sætte foden ned. Altså nu spurgte du, det rører mig med sociale medier før. Det gør det ikke. Men det betyder noget, når medier ikke gør deres arbejde ordentligt. Og derfor har vi virkelig brugt tid på, og det gør de fleste jo heldigvis, men vi... Og specielt i landsdækkende medier har vi skulle gøre os umage med at sende noget fakta ud til dem, så de ikke bare løb lidt hurtigt med en eller anden historie, fordi de lige havde 7 minutter til det. Den går jo ikke. Der skal jo være et redaktionelt filter og en voksen på arbejde på redaktionen, der kan sørge for, at sådan noget bliver overholdt. Og det hjælper vi gerne til med vores fakta. Så der sætter vi foden ned. Yes. Nu er der en af de historier, der har igen fyldt godt og grundigt på sociale medier. Beklager, jeg blev ved med at trække den, når man har haft den. Men det var jo lokalplanen. Der er jo beskyldninger om, at det er en ulovlig festival, og Gribskov Kommune har brudt alverdens lov og regler og alt det der. Men lokalplan, det er jo ligesom alfa og omega for, at musikelejet overhovedet kan være på det her sted. Er der sådan en bæven i maven for, om der kommer et musikelejet 2025? Altså, vi kan jo tage udgangspunkt i, at der er lavet en lokalplan, som nu sikrer, at der er de rammer, der er. Så skal vi ikke gå fra år til år og søge om tilladelser og dispensation og alt muligt andet. Så det er jo rigtig rart og trygt. Altså, og det tror jeg også er trygt for langt de fleste, at nu ved man, hvad man har med at gøre, så skal man ikke skændes om det. Det tror jeg er rigtig trygt. Så jeg kan ikke se, hvorfor vi skulle have bæven i maven over, hvorfor om der ikke skulle holdes i 2025 eller i årene frem, for nu står det jo i lokalplanen. Vi er selvfølgelig ikke blinde for, at der er jo også noget aftermath, som man siger på nydansk, i forhold til nogle klager til planklagenævnet osv. Det må vi jo tage, som det kommer. Det, igen, det tager vi jo i de instanser og myndigheder, som vi skal tage det med. Det gider vi ikke at diskutere på Facebook. Det tager vi med de rigtige instanser, der er. Så vi er trygge i maven. Det er vi. Ja. En af de her udtryk, der er kommet på bordet, det var jo, at I var jo, så jeg husker det lige rigtigt her, så var det Danmarks mest naturfjendtlige festival. Naturskadelige, tror jeg. Naturskadelige, der var den, ja. Hvad tænker du om sådan en bemærkning? Jamen det... Igen, når medier refererer noget, som er gadekærsnak og undsindede landsbysladder, så bliver jeg træt, fordi hvor har man det fra? Ikke? Der er masser af gode argumenter, men tag dem i de instanser, der er. Tag dem i de myndigheder, der er rigtige, i stedet for at tage al debatten på Facebook. Det fører ikke meget godt med sig. Nu har Facebook trods alt været her nogle år, og det fører ikke meget godt med sig, når man tager nogle debatter der. Så lad os tage dem de rigtige steder. Der er jo ikke nogen som os, der prøver at passe på den lokale natur og tager det med de myndigheder, der er der. Skov- og Naturstyrelsen, som fuldstændig klokkeklart siger, at det er minimalt, hvad det kunne eventuelt skade naturen, når vi holder en festival i 3 dage. Det lytter vi efter. Vi lytter ikke efter alle mulige andre følelser og synsninger rundt omkring, eller gadekærsnak. Vi lytter til eksperterne og myndighederne, og vi har en rigtig fin dialog med dem, så må vi tage den der. Nu er der jo en af de ting, der skal til på en festival. Mm. Det er jo strøm. Mm. Fordi ellers er der ikke meget gang i elgitar. Nej, det er rigtigt. Og det kræver jo, som i alle andre festivaler hele landet over, så kræver det jo nogle dieselgeneratorer til det her. Mm. Men I er jo begyndt også at bruge batterier på pladsen. Mm. Har I et sigte på at blive fuldstændig uafhængig af dieselgeneratorer, så kun køre batterier eller bystrøm, eller hvad er planen på det område? Altså, parkeringspladsen, hvor vi holder festivalen, ligger jo i udkants Danmark strømmæssigt.
det strøm, der føres dertil, svarer til, hvad vi skal bruge af strøm til to kølelastbiler. Du ved, de der store anhængere på lastbiler, som har et stort køleapparat til en hel lastvogn fuld af kølevarer. To af de lastbiler kan der føre strøm til, ikke mere. Så det er jo en kæmpe opgave for vores strømhold, som er super professionel. Jeg har dybt respekt for dem. Når der er noget, jeg ikke har forstand på, så er det strøm og den slags arbejde. Så jeg er dybt imponeret over, hvad de finder på op til festivalen. Og alt det strøm, vi skal bruge, jamen, vi bruger rigtig meget diesel, for det skal vi bruge generatorer til at skaffe alt den strøm, der jo ikke er. De seneste år, sidste år og i år, tester vi meget store grønne batterier af, som du er inde på. Nogle store, hvor de er blevet fyldt med grøn strøm fra Roskilde Festival, bragt videre til os, og det er to rigtig store batterier, hvor der er, jeg tror det var sådan 12-14 Tesla'er i hver, svarede til, af batterier, som rent faktisk sparer omkring sådan noget 30-40% af vores diesel. Rigtig meget strøm til hovedscenen går for de her batterier, og det har vi testet i sidste år og i år. Og det er klart vores ambition, at det skal der være mere af. Altså det er meget dyrere økonomisk, men den pris betaler vi gerne for, at vi kan være med til det, at gøre et mindre klimaaftryk. Og så er det da også vores håb, at der bliver trukket noget mere strøm op til den plads. Nu er vi jo lokalplan osv. osv. Og der, det giver god mening at få noget mere strøm til. Men det er ikke noget, jeg lige arbejder på hverken i dag eller i morgen. Eller vi arbejder på, men det håber vi. Det håber vi selvfølgelig. Så musikelejret arbejder rent faktisk hen mod at blive en meget grøn festival? Altså, vi arbejder trin for trin på at gøre det lidt bedre, med hvad det her angår. Vi skal operere ud i det, vi er, og der er ikke meget strøm på den plads. Der er generatorer, nu er der så også nogle batteriløsninger, vi kan få, og et år er lang tid, hvad angår batteriløsninger. Det har vi jo set de seneste år med elbiler. Ikke? Det er ikke mange år siden, man ikke kunne køre elbil fra Sjælland til Fyn. Nu er der nogle helt andre batteriløsninger, og det er gået utroligt stærkt. Så lad os nu se, hvad der også er af løsninger til næste år. Vi prøver i hvert fald skridt for skridt at gøre det så grønt som muligt. Yes. Jamen, Jesper, jeg vil sige tak for snakken. Der bliver lige trykket hul i et par balloner. Ja. Og så bliver det så spændende at se, hvad der sker i uge 29 i 2025. Jamen selv tak, og lad mig komme med et sidste ønske om, at vi alle sammen skal kunne være her med hver vores kultur og hver vores ønsker. Og hvis vi kan prøve at være her sammen om det, så kan det godt være, at vi kan løfte det til nogle højder, som er ret fede, uden at man skal skændes om det og blive skænger på sociale medier. Det kunne være rart. Godt. Tak skal du have. Tak.